alle sammen, og i dag der spiller vi nu CSGO med... det vil jeg lige skrue en lille smule ned. Med Martin Brun. Ja, jeg lige må undskylde, at jeg ikke hører mig, men det... Eller jeg kører Martin 2 gange, men det er ligegyldigt. Er jeg høj lige nu, eller lav? Det er lidt svært at forklare for du begge dele. Okay, men vi går bare sådan. Moment. Kommer ind bagfra. Jeg skal hjælpe bagfra. Kom tilbage. Der kommer 2 bagfra. 2 behind, 2 behind. Come help. Ej, hvor dårligt. Wow, at han ikke fik dig. Wow, han var dum, ham der. Ja, meget. Jeg vil bare have haft en kill. Så jeg kun guld 3, så det er derfor. Ja, han er guld 3 sådan. Så lidt. Det er fint. Det bliver fucking easy. Easy game, fucking. For mig der bliver det nok easy. Jeg ved, det er nok ikke særlig svært for dig, tænker jeg. Nok de her guld 4 AK, det er nok det, vi spiller. Wow. Var det en, der skød på mig, eller var det en modstander? Rundmæt. Er du død? Næsten. Sådan der. Jeg døde. Sådan er det, nu død jeg. En midt. Tager han på mig, det gør han. Dør han? Ja, det gør han også. Nej, bare din fucking... Blue, go to plant. Ja, der døde jeg, så han blev skadet for 26. Trykker du små klik? Ja. Du skal spray. Hold den inde. Jamen, så skal du bare lige lære, hvordan man sprayer. Start ved hovedet, og så bare i kontrol, og så ned i går. Nej. Jeg skal nok lige lære det. Det er faktisk mega svært at forklare for det. Du skal have crashet på hovedet og holde den. Ja, og så holde den inde, og så sætte sig ned imens. Nej, ja, det kan man også. Og så du skal bare tage dit crash nedad. Har du lavet dit eget egentlig? Eller har... Okay, så går du... Prøv lige at gå ind i hjælp og indstillinger sammen. Ja. Spilindstillinger. Ja. Sigtekornstatistik. Sigtekorns... Er det nederst, eller? Ja, den skal hedde klassisk statistik. Klassisk. Statistik. Og så kan du så vælge... Nej, der står... der står sigtekornstype. Ja. Ja, og så skal du så bestemme farven. Så udvider crusher sig ikke. Klassisk statistik, er det den, jeg skal bruge? Ja. Så irriterer det ikke. Er det ikke rigtigt? Jeg vil lige prøve... Jeg skal lige købe. Eller? Er det rigtigt? Nej, det gør det ikke. Det er dejligt, ikke? Det vil jeg ikke. I stedet for, at det hele tiden skal til at udvide sig, ikke? Og det er mindre FPS. Åh! Tager du lige bagfra? Der har vi 2. Styrer så lige nogle kills. Ja, fuck, jeg troede det var en modstander. Jeg skulle bare lige til at flække. Så kommer den her. Jeg kommer og hjælper dig. Der ligger en AV her, den må gerne blive safe. Det var, jeg gjorde det ved at spray, som du sagde. Og igen. Du skulle da være at lære det, mand. Det skulle da godt allerede, mand. Du er allerede et skridt foran Thias. Jeg er også et skridt foran dig. Ja. Altså på scoreboardet. Ja, det er du. Det var lige mine 2 kills der gjorde det. Men du skal heller ikke langt, for jeg har 4 assists. Hvad har du? Jeg har 4 assists. 4 assists. Og 1 kill, og jeg har 3 kills og 0 assists. Eller mig peak. Ja. Skal jeg ikke lige... jeg har lige flashet. En af. Nej, jeg må lige være pløgter. De kommer op i spillet her. Eller de fleste. Okay, nu kaster jeg lige en ned. Og en flashbang. Se en flashbang. Prøv at se, hvor godt den ligger, ikke også? Fuck, gå nu af. Så går jeg flasher. Roter. Kom tilbage. Vi roterer. Så bliver du bare der. Eller så går du bare. Så skal jeg nok flække dem, hvis de kommer. Og det var også mit. Sorry. De kommer fra A, tror jeg.
Eller fra CT. Den vej. Jeg kigger. Jeg tror sgu ikke nogen, der kommer herfra. Ej, jeg tager min knife. Der kom kræfter med en herovre. Jeg tager knife kill. Jeg fik ham knife. What the fuck? Jeg fik knife på ham. Der kommer en CT. Jeg er på 10. Martin, jeg fik fucking knife kill. What the fuck? Vi løb mod hinanden. Eller prøv lige at kigge på mig. Kigger du på mig? Nej, det kan ikke nu. Det kan jeg ikke. Er det der har Eko? Nej, det var mig, der havde AV. Skal jeg køre AV også? Det var godt forstået. For sygt. Hvor mange AV? Er vi 3 AV's? Nej. Okay, vi er 3 AV's og 2 AV's. Det er en skide god taktik. Ja. Men dem der AV, de skal også bare kunne finde ud af den, som os to. Ja, jeg ved ikke, om jeg kan finde... Okay, altså... Nogle gange er jeg god, og nogle gange er jeg dårlig, så altså... Jeg vil ikke sige, at jeg er god hele tiden. Men hvorfor er det i småerne? Nej, det er på. Prøv lige... Kan du ikke lige... Du står lige i vejen. Yes. Hvordan lidt? Der står en derovre. Au. Fuck, vores mates, de skyder bare nades på den. Kom væk, kom væk derfra. Der kommer to. Gå tilbage. Vent. Nej! Den blev ikke ramt. Ja det. Kommer en til. Tror jeg. Nej! Er det en dansker, vi har med her? Ja, her. Jamen, det var, jeg synes bare, der var en, der sagde, vend om. No. Men Er det en dansker, vi har med på linjen her? Ja? Er det en lille dansker? Nå. Hvad er det for? Okay, nej. Ej, hvor er det fucking ærgerligt, der ikke får ham, man. Jamen, jeg startede med at få den. Speed. What the fuck? Han er ved bomben. No, you have the bomb. Okay. Nu tager de bomben. Hvad laver han? Det er jo tilt, det der. Det lille klumpekød, mand. Klumpekød. Så var man købt nu. Var det controller, jeg skulle ind på? Var det tastatur mus? Nej, spilindstillinger. Har du ikke lavet dom, eller hvad? Jo, det har jeg. Jamen, det var bare lige fordi, jeg vil gerne... Hvad var man købt noget? Jeg vil gerne have... Okay, jeg fik sådan noget op. Jeg vil faktisk gerne have lyseblå. Nå, lyseblå. Ja, jeg kan bedst lide grøn. Den havde jeg også før. Jeg kan også godt lide lyseblå. Eller grøn også. Der kommer nogen her ned til sporten. Gå tilbage. Kviksoda! Nej! Gå væk. Jeg tager op med min scout. Var det dig, der droppede til mig? Ja. Nu kommer han. Nej. Kviksoda. Bum! Den er ramt. Er der ikke noget skin på den? Jeg kan lave ninja play. Lave ninja plan det. Det er godt lavet det der. Fatter ikke, du er der, mand. Fatter ikke en skid i homo. Skal jeg bare ikke skud tilbage? Ja! Min scout er der flere skud i en din. Det er lustigt. Er du rundt på sejlet? Så er jeg kraften travlt. Der er en. Vent, lad mig komme op. Hvor mange monies har du lige? Okay, jeg kan godt lide den der P5. Yes. Sådan der. Jeg synes godt nok, du har beddet alle dine skins væk. Ja, det har jeg også. Det var fuck for mig. Jeg vil også gerne give dig nogle skins. Må jeg det? Ja. Du giver jo bare de skins, du ikke bare her. Okay. Så kan du få en hel side med skins. Seriøst. Det ved jeg sgu ikke engang, jeg har. 1 minute. 2 minute der. Okay, det ved de. Det var bare fucking det. Bare strøm og sådan. Nære, mand. Skyd på. Nære. Kom, så flækker du bare til dig. Nære. Ja, men altså. Skræm. Sådan det er spray, man. Spray control. Der sidder en stairs. Fik ham. Jeg rusher. Bagfra for helvede, mand, drenge. Lad mig få ace,
Let me, Ace. Me, Ace. Må jeg så få bomben? Okay. Får du det, Ace? Nej! Han stod derovre, baby! Ja. Nej! Jeg kunne næsten... Der var AK bag dig. Okay. Nej, fuck, det var tæt på Ace, mand. Rico. Ej, det er fint, jeg har. Det er okay. Vi har lige mange penge. Jeg køber. Fuck, hvor det grimt, at jeg ikke får ham. Jeg havde ikke set ham. Seriøst. Han stod med ryggen til. Hvad? Han stod med ryggen til, så du ikke kan se ham, for der er sort inde i det område der. Og han var sort. Nå, det er en taktik. Ja. Jeg flasher, sorry. Det var en rigtig ond flash. Nej! Den net, den ramte mig lige i hovedet. Jeg ved godt, Jeg kommer. Vent på mig. Jeg har det. Fuck, de der patroner, jeg stod Kom her, sæt dig her. Sæt dig her. Jeg vil gerne deroppe, ikke? Jeg kigger bagfra, så meget jeg. Må jeg godt gå lidt til siden? Ja. Så der. Og du skal længere tilbage. Du skal sætte dig her. Ja. Ja, der. Fuck, så. Okay, sådan der. Nej, der er en til deroppe. Han er skadet. Nej, jeg nåede ikke se, hvor han er skadet. Han er skadet 26. Ikke en skid, mand. Prøv at holde den inde, når han kommer. I kan også komme bagfra. Eller Purple, han kommer bagfra. Han ser ham. Tak. 65. Han har skrevet 64, lad os sige det sådan. Det er godt til. Sådan der, godt. Godt. Meget være hård type, men er bare rush. Han står lige til venstre, mand. Er du blind? Tak skal du have. Ja, jeg havde hørt om på lang afstand. Jeg er ikke så god med de der songs. Er du ikke? Nej, vi. Hvad er det for noget, der på det? Kan du købe en lille teknik til mig? Hvor er den? Ja, og her. Den bag dig, den står i bussen. Har du den? Ja. Okay. 1, 2, 3 kasser øl. 3, 2, 1, 3 kasser øl. Men seriøst, man, de flasher. Ej, hvad sker der, mand? Så står du i vejen, så tør jeg ikke flygte, så døde jeg. Så, eller... Det er Guds straf. Ja, jeg tør ikke flygte, fordi du står der. Ikke Sole. What? What? Bagfra? Så kommer de bagfra, mand. De siger ikke en skid, de gør ikke, mand. Vi to er de eneste, der har spikket indtil videre. Tænk det, VP. Tag dog din AK fra mig. En hel runde. Ud 4. Jeg havde lagt mærke til, at der står 2-7 til os. Fordi det er så easy game. Lige om lidt til at dø ham der, så... Pixola! Han dør sikkert til ham, pis. Så reloader man der lige, så der er man lige over. Du havde et skud, du kunne pløje ham lige i skallen, men er du dum? Dum pap med. Dum bare. Pap med dum på os. Jeg har kraftigt ikke flere penge, mand. Big Martin. Okay. Og så skyld. Så kom med den der. Så giv mig den. Så giv mig den, hva'? Så giv mig den lange lineal. Okay, vi går altså i den her gang. Følg mig. Vores hold går ind. Så dør han da lige med bomben. Duper kurt. Super duper kurt. Hvad helvede laver vores hold, Martin? Ja, der er det. Men stop dig selv. I don't want to. Come on, guys. Ja, hvad fanden laver vores hold egentlig? Ja, det er fandme også, der gør det hele. Vi to brawlers, det er også der gør det hele. Begge to er. Hvorfor siger du hele tiden det? Det er bare noget for på noget. Kom nu, B guys, B, everybody go B. Jeg flasher.
lad os lige rykke frem. Du holder bagfra, okay? Ikke lige nu. Nu går jeg. Hvad fanden var det for en flashbane? Men... One stairs. Ja, så bliver han da bare stående og dør. Jeg vil ønske, at jeg lige kunne få den bump der. Skal jeg tage den om return? Ja. Jeg bliver bare... Vent. Der kommer. Jeg ved, jeg bare bliver skudt, når jeg ved, hvor han står. Det er du klar til at tage bomben? Jeg kigger bagfra. Eller hvad? Return. Vi tager den over til. Det er for dumt at gå midt. Okay. Altså, Vi tager bare midt fra den anden side. det er så også farligt at gå den vej. Det er bare ikke farligt. Fuck, det er hvad der skidt. Shift her. Yes. Nu er bare din kæft, mand, og det er at spille det spil. Okay, perker, mand. Så tager vi den med ro. Okay. Jeg sætter mig et sted, hvor de overhovedet ikke kan se mig. Må sige til, hvis du ser noget. Fuck, jeg faldt ned herfra. Er der boostes? En midt. Nej! Han har ramt 33, han kommer midt nu. Han tager den til venstre. Han kommer der, ja. Bare besøg den. Han kommer. Og så tager han over house. Så løber op der, og så op. Så kommer han til din venstre nu. Ja, det er op. Han er på slaget. Ja, tak. Og hold den ud. Har du død, dit lille svin, fuck, vi nåede det. Boom. Kan du dø? Jeg kigger lige op på støren. Jeg Jeg er ikke worst. Nej, det er faktisk ikke. Der er en, der er endnu worse end dig. Der er 2, der er dårlige end mig. Der er 2, der er worse end dig. Altså også lige, det er så også lige de 2, der mangler 2-3 point for at komme op over dig. Hey, Martin, stop. Det skal vi ikke snakke om. Han er ramt den ene mere. Come on, B guys. Jeg hader bare, når man vinder noget på en side, og så siger man noget andet lige. I want to boost here. Mig? Ja. Så de kan ikke se mig. Ej, ved jeg ikke. Det er der. Hvad hvis jeg står op? Hop. Ja. Så kan jeg nemlig også selv sådan lige flække dem i hovedet. Ja, skal vi gå af med dem eller? Hop. Så kan du komme herop. Skal vi ikke gå af? Jo, lad os gøre noget. Eller skal vi tage dem i B? Ej, hvor er det, vi tager dem kraften med B. Ja, vi gør det. Skal jeg tage for os? Jeg tror jeg kraften med, du gør, mand. Nej, vi nåede ikke at plante. Jo, det når du easy. Skal jeg den der nade derinde? Jo. Jeg kastede den bare sådan over huset. Det var dejligt, at den lige fik sådan en lille røvhul. Ej, det var... Dejligt. Come on, chipmunks. Jeg flasher over house. Om der ikke er. Om der han løber forbi, så skal han kræfte mig sådan en flaming i lige fucking ansigtet. Okay, vi tager bare alle net, okay? God faktisk. Jeg kaster net lige frem. Vi tager den A, tror jeg. Hvor det er ikke så. Okay, det er mig, der er bundet. Sådan en rimelig loner. Jeg tager dem bagfra til B, okay? Ja. Skal vi se, hvordan man lige får nogle kills her. Wow, man. Det kunne også sådan set godt have sagt, at der var en palace. Jeg er næsten på B-side nu. Kæmper I med banana, eller? Nej. Nej, bagfra. Nej, what? Så er lige igennem. Fuck,
Den er grim, den der han har. Nu kan jeg godt lige sige dig, at de er B-side. Det var bare, hvis du var i tvivl. What? Hvordan kom du derop? Det er noget bra. Good place, good place. Der kommer flere ind med dit grønne ansigt. Øj, han er derinde. Ej, stop dig selv! 81! Han fik 3 ham der, mand. Jeg skal have fucking 81. Ej, come on. Ja. Come on, top, guys. Please. Og jeg er også 150, men så købte jeg lige en fucking lille nade. Okay. Han har brugt den som flank. Brug den som flank flash. Det hopper de 100% på. Kast dine 2 her op mod... Nå, du har kastet din. Så kaster du op mod banana. Så tror de, at det er en flashbang. Og så tror de, og så vender de sig om, og så er det ikke en flashbang, og så plukker vi den. Er det min mate? Nå, det er dig, der bare Jeg kom til at plukke på det, jeg troede det var en... Ej, uheld. Det var største fæle bagfra. Den kommer bagfra. Nu er smoke væk! Han står for blokker mig, den fucking pølsevogn. Okay, hvor står du? Du står der. Jeg kigger bagfra. Nu kan de bare hen. Det er en ny æg. Nyt. Han er bum, og han går bare tilbage. You got the bomb. Give me the bomb. You're mid. Hvad fuck laver han det? Skralde lus. Jeg har så lige lagt bomben der. Det var rigtig smart, synes jeg. Jeg har bomben nu. Jeg kommer. Jeg jumper. Kommer du hurtigt? Ja, men altså, nu har den idiot lagt bomben så røgdumt. Jeg har 1 liv. Ja, der står en der. Gå væk. Han er der ikke nu. Meet behind you. Meet behind. Behind ved dig. Kom igen. Jeg skrev ham ikke en skid. Det gjorde jeg heller ikke. Det er ham der, han er fucking hacker, han er, mand. Han kan altid ramme med den fucking P90, mand. Okay, jeg vil bevise. Fuck, jeg glæder mig til, når vi... Come on på det rigtige side. Ja, come on. Ja, nu røver nu komme lidt højere op i din point, mand. Så kan vi kraftedeme sige come on til dig. Du ligger nederst. Satans. Satans. Go B, guys. Help for the chopper. Altså, der er ingen på det team her, der fatter en fløjtende fis, og udover os selvfølgelig. Udover os selvfølgelig. Der står der! Fuck, så baksårde. Den fucking pølse. Ej, kom nu, man! Easy spray. Okay, der er en, der ramte 14 derinde på sitet også. Er du død? Ja. Der var ikke nogen, der hjalp mig den. Altså. Eller den med mig fucking. Tak. Ja, tak. Tak Endelig. Fuck, det var worth it. Okay, lidt så kommer jeg op på 3. pladsen. Jeg kan godt lide halvanden time efter kampen står de stadig og diskuterer kampen. Altså. Står stadig snakker om lortet, men vi går banana. Me and yellow på banana. Along. Spasser. Alone with you, niggas. No, fucking you. Du sagde altså along. Along, det betyder alene. Nej, det er alone. Alone? Er det alone? Alone. Hvorfor rusher I banana? Er I guld nummer 2, eller hvad? Ja. Ja. Der er en midt i hvert fald. Så pæksoda. Er det Ja, du kan godt give op med dit pølse. Vi er 4 mænd. Og vi dør alle 4. Hvor er det sådan? Balkon. Har vi bomben? Vi har bomben. Jeg har 3 ud tilbage. Easy. Jeg tager rushet, okay? Hvor er det bare? Der er også fedt, der er 2, og de kommer nu. Vi bliver bomben. Nej! Skade 34 op i paller, står og venter på, at du kommer ind. Jeg bliver bare her så. Skal jeg bare blive her? Nej, ham den anden rusher efter ham. De er ude ved bomben. Upside, det er din mate.
Stil dig der, det er fint. Hop, hop. Nå, det... Man kan faktisk se dig, men okay. Din mate har ham. Ja. Se om du kan finde noget. Nej, du har... Bare behold 5%. Ja, Swag 7, mand. Det hedder sådan Swag 7 nu. Nej, jeg fik ikke købe noget. Fuck. Jeg kom til at købe noget. Du slow. Næste gang så bare lade være med at købe noget, fordi så havde jeg fået den 4'eren. Hvad? Prøv at se, den er ude den der. Ja, har du M4 i 4? Ja, det er den bedste. Den skader det dobbelte af den uden lyddæmper. Den med lyddæmper hedder det. Den er blevet dårligere. Ja, men den er fandme også bedre til at sigte med. Ej, det er den her. Du ud i en spray console, mand. Eller sådan kraftig. Du skal spray, du skal ikke have små klik. Det er bedst at spray, hvis du altså kan finde ud af at spray. Det kunne jeg sådan. Just sæt dig ned. En der. Hovedet. Spray. Så... Jeg kigger op. De står sikkert og venter inde på knife. Jeg kigger lige hurtigt det hele igen. LOL! Ved du hvor jeg kan stå? Nej, det er ikke det. Og vi har ikke engang bomben. Vi har gået op på A3. Jeg troede faktisk, vi havde bomben. Han laver et plant lige. Ja, men han er der. Ja, hvor er han henne, synes jeg? Nej. Nå. Tag den for. Han er deroppe. Hvor? Til venstre. Okay. Til venstre? Der. Så jeg går mod A, eller hvad? Ja. Lige her, der. Jeg vil have det kill. Jeg vil fucking have det kill, man. Jeg shit. Jeg troede kraftigt, at han var rotere. Jeg troede fandme, han var Hvor kan der lidt tilbage? Jeg kunne godt lige skyde ham. Var det lidt skyde? Kunne godt, mand. Kunne godt. Og i mindste, så... Hvis han ikke havde fået ham, så havde jeg jo fået ham. Jeg ligger øverst. Jeg har 10 assists. Hold nu kæft. Ja, jeg er 3. Jeg får sgu ramt den bare. Åh, hvor sindssygt. Det er bare en decoy, bare rulle. Okay. Er du sindssygt lille grimme ansigt? Bliv tilbage! Nej. Vær nu en AK og bliv tilbage. Kom tilbage hertil. Det er ikke soda. Nej, det lærer du ikke. Og nu tager jeg spray, mand. Kom så. Få den. En flame, mand. Det er ligesom flækket nu. Den er A. Der er en, der er med. Ja, den er tydeligere, der er allerede 2 inde. Tynd på en. Griffin, vil du gerne have den? Martin. Eller fucking fed. Ja, så løb du derud og dø, ikke? Nej. Nej. Rulle det bare dem. What? Der er en, der løber efter med knife. Der er 2 tilbage på sitet. Du er knife. De står lige der. Ja, yeah, spray. Du er så tæt på at få ham. Jeg løber forbi ham. Ja, der. Og så er en defuse. Nej, det kan du ikke. Jeg har ikke kit. Okay. Der er lige en ting. Nej, tak for det. Jeg må købe noget. Kan du droppe? Ikke købe noget. Køb en scout. Køb en scout til mig. Så får den her. 3, 2, 1, drop. Der er der en, der er hurtigt til at droppe. Mathias han starter. Skal jeg droppe nu? Til Mathias. Eller prøv at blive på side og vent. Sådan så du kan gå ud for kills eller? Nej, men sådan hvis de kommer ind, så jamen, jeg får dem Jeg kigger lige om der er nogen. Ja, det kan du så ikke se. Ja, der er en. Jeg får sikkert Nej, ikke de kommer. Boost mig herop. Skynd dig. Okay, ikke noget. Boost. Vi kan godt do det, vi kan Kom. godt. Giv det lidt tid. Godt. Tak. De kommer! Kan vi ikke komme ned og hjælpe dem? Kan du se nogen? Ja. En. Jeg sagde slet ikke, at vi slet ikke kunne gøre det. At jeg slet ikke, jeg one-hitter dem slet ikke.
Kan du dø, mand? Jeg har slet ikke fået alle 3 kills. Lad mig face. Lad mig face. Okay. Jeg kiggede bare lige. Der var ikke nogen dernede. Der er P90 elitefuld her. Nu tager jeg kraftet med den her i sin luft, mand. Nej! Han er også AVP, sig det bare. Han kommer mod nu, han kommer mod nu. Han kommer lige fra midt. Bagfra! Nej! Det er altid det! Hvad laver jeg? Hvorfor piker jeg det også? Hvad laver jeg, altså? Det jeg tænkte, Martin, for helvede. Hvad laver jeg? Altså, jeg får sgu da kraft af det. Jeg får kraft af det. Kraftet med den der chicken. Jeg kører så sådan lidt safe den her. Køb et eller andet safe off eller sådan noget, sådan, så du kan stå deroppe med autoshotgun eller et eller andet. Nej, det har du råd til. Nej, jeg er god til sådan. Det mindste våben, det koster 1.200. Nej, 1.050. Ja, jeg har 1000. Jeg har min wingshot, der kan jeg kraftigt få kills på det. Oh, smoke, oh fuck, everyday. Er det jer, der flasher? Jeg har skadet den nu. Det ved jeg. Ja, der kommer en der. Oh, yes, man. Ja, det var en der bomben, der gik over. Det samme. What? Stod der en der, mand? Oh my god. En til spawn, men jeg dør, man. Hvad fuck laver han? Han skifter mellem alle sine våben, han skyder ikke. Er det ikke ret fedt våben, det der? Jo, prøv at se. Jeg tror, hans mikrofon er gået lidt i stykker. Ej, jeg ved hvad! Hvorfor kan jeg ikke dræbe dem nu? Det er så fucking underligt. Shut up. Shut up, man. Det er kram killing. Hvad skal jeg købe? Sprik 7 Heaven Guard. Ja, lad os gøre det. Ja, skal jeg booste eller hvad? Har du smoke? Køb smoke. Sidste. Okay, du smoker det med det samme. Lige ud foran, sådan vi har tid til at booste. Så skal de lige selvfølgelig slå klumpen op. Jeg flasher 2 gange og nader 2 gange. Eller 1 gang. En flash. Jeg ligger bare, skal jeg bare ligge smoke? Ja, det er fint, det er fint. Hurtigt, op. Sådan, ja. Og så prøv at se her. Price motherfucker. Er det ikke rimelig god den flame der? Du skal ikke hoppe ned! Det er lige meget fuldstændig ligegyldigt. Der stod 3 derude. Der er i hvert fald nogen, der er ramt. De kommer nu. De står lige ved karen, alle sammen. De står sådan her. Trekant, mand. Good to. Der er en, der går ind og killstiller mig som. Okay, der er 2 tilbage. I hvert fald dernede ved Caravaggio. Jeg ved godt, han er smittet forbi her. Ej, han har ikke skud! Han har ikke brugt alle 30 skud! Ej, nu må de kraftedeme for grænseløse stopper, mand. Nu må de kraftedeme at købe AUG. Hvis det kan gøre det. Så tror jeg ikke, man. Hvis det kan. Jeg har faktisk fået hvad? 2 kills med min Heaven Guard, mand. Det er ikke en Heaven Guard, det der. Nej, men en 7, mand. Så går vi da lige alle sammen på 2. Vi booster igen, okay? Hvad? Vi booster igen. Okay. Boost mig. Han vil gerne boostes. Ja. Men han vil gerne blokke os. Vi bliver allerede skudt på nu, mand. Og det er mig, så prøv at give jer lidt tid. One take mid! One take mid! One take mid, dudes! Der er en, det er det eneste. Sådan er ikke. Der er en som det eneste. Martin, der er en! Okay. Og der er lige headshot. Oh my god. Jeg sagde kraftet med en, der skulle tage fra midt af, mand. Hvor er han henne? Er han død? Ja, han er død. Okay, de kommer. En banana, skade for 32 med Echo. Altså, han har Echo. Det er 100% knife, det er med. Jeg myter lige sådan til det.
Seriøst, hvorfor fuck er de gået af, mand? Ja, 10 point. Ja, nice. Nej, ikke nice. Nej, den lige blev plantet op i en hus. Ej, hvad sker der for mit fucking spray, mand? Det var fandme godt noget. Jeg tror godt, han kan være på de steder. Ej, jeg ser ham. Ej, hvad sker der? Jeg kan ikke. Hvad fanden laver jeg? Hvorfor ser jeg ham ikke? Kunne det ikke være, at vi kunne prøve at holde sidet? Bare en gammeldags skyld. Okay, du bliver tilbage den her gang, fordi vi kan ikke håndtere det der, hvor du bare rusher. Så lad mig blive tilbage, og lad mig få nogle kills, og så... Lad mig få nogle kills. Ja, men altså... Det er for, at vi kan vinde for helvede, altså. Du booster mig, okay? Så bliver jeg heroppe, okay? Kom hurtigt. Jeg har allerede. Jeg kan allerede. Det er jeg også. Er du op? Ja, ja. Flashes. Skal jeg stå her, synes du egentlig? Ja, det. Go away, dude! I have a scout! Go away, what the fuck? Jeg har styr på det. Go away! Jeg er skudt på ham. Han fatter det vel på den tidspunkt. Sådan der. Det tog lidt tid for ham at fatte det. Lad være med at gå ned til... Skal jeg prøve at kigge efter mit? Vi skal gå ned til dem, altså. Ja, kom. Altså, de er sgu handicap. De har fucking meget brug for hjælp, mand. Ej! Help me, man. What the fuck? Dude. Sorry. What? En midt AVP og Jeg ved en det. team. Ja, men de holder ikke styr på en skider mere. Ej! Men hvad laver han? You fucking fool. Okay. Vi tager Sorry, dude. Ja, hvad siger du, vi gør? Okay, nu køber jeg P90. Siger du, vi taber? Ja, hvis vi ikke tager sammen. Come on, guys. Tell where they are. Don't just say nothing. Just keep the job done. Men folk de... Eller prøv at blive inde på sitet. Prøv at lad være med at blive boostet. Det er det, der er fucking godt. Jeg ved det, men altså, det har ikke gjort med skid endnu. Jeg bliver her, så står jeg bare ved mig. Hvad gør du det? Hun kraftedeme sikkert af, mand. Ja, den er. Tag rosset. Nej. Ah. Jo, det gør jeg. Jeg er blevet smukket af. Kan ikke sige noget. Det er sådan en farlig side der. Så pyk, mand. Sådan da jeg fik AVP'en. Nej, hvor er det tilt, mand. Nej, hvor er det tilt. Nej. Gå væk. Jeg sprayer ham. Jeg har scouten her. Var det ikke en AVP eller noget? Jo, han har AV'en hernede. Den tager du bare, hvis det. Vi skal bare... Stay bomb! Ja, han fik ham dernede. Ja. Jeg kan ikke få den der P90 der. Jeg kigger banan. Banan helt op til clear up til side. Har vi ikke bomben med, eller hvad? Jo. Ja, han står dernede. Vent. Han står lige dernede. Lige dernede. Ja, lad være med at pikke ham. Godt, nej, lad være. Når jeg siger nu, så hopper du, okay? Nu! Dernede eller hvad? Ja, han er dernede, men ikke hop derned. Nej, fordi skyder han bare mig. På den der vej. Skal vi have styr på den? Du må slet ikke kigge dig op igen bagved dig. Nej. Kom bomb, fast. Just stay there. You have him. No. Stay back. Nice. He cannot plant the bomb now. Just save. Don't die. Please. Kom nu, 2 sekunder. What the? No. What the fuck? Oh, yeah. Hvordan? Fucking He rushing. Oh my god. Det er ham der japaneren, der er fucking syg i hovedet, mand. Kan godt. Jeg kan ikke. Han er Ej. Han har sgu da plantet til lang. He's there. Oh my god. What the fuck? Go out. You cannot play, dude. What the fuck?
hvor er det tilt, mand. 12, mand. Vi starter med at vinde helt lortet easy. What? Men vi skal nok vinde, De må bare ikke få en runde mere. De må ikke vinde en til runde, så... Men du bliver inde på site, gem dig et eller andet sted. Jeg er ligeglad, bare hvor du gemmer dig. Hvor du ikke kan blive set. Og så lader ham der orange pig lortet. Okay? Ja. Og hvis vi skal over jer, så går vi... Oh my god. Så går vi ikke der. Den vej. Skal jeg blive her, så står jeg bare sådan her. Nej, slet ikke der. Ind på sitet. Det er ikke site. Herinde, ja, nice. Så lad den orange pig. Lige præcis der. Ja, der er set en. Ja, de har mistet en. Vi har bomben. Ja, nej, de har den. Nu hjælper ham. Nej, gå væk derfra. Gå tilbage. Han er evig, tror jeg. Eller så er det auto. Fik ham. Gå tilbage. Nej. Jeg skal bare på kigge. Jeg flasher over. Eller flasher. Yes. Prøv du bare at gå ind til det. Skal jeg kigge? Ja. List. Så til hvis der er en. Vi skal ikke den af mig. De er returnet tag. Jamen det er sådan dum. Ja, den er af. Det går hurtigt. Du tager over fra... der står han der. Nej, hvor er det til? Han er skat for den. Han har også 6 liv tilbage. Han står deroppe på balkon. Jeg ved ikke, om han er smuttet. Nice. Jeg skal fucking her! Tak. Yes! Endelig, Så mand. var det fuse, mand. Det var kraftedeme også på tide. Det var worth it, mand. Kraftet, mand. Ej, mand, er du sindssyg, hvis jeg ikke har fået ham. Jeg er lukket ud direkte. Jeg kunne ikke mere. Havde du? Ja, det havde jeg. Jeg kunne ikke mere. Fuck Germany, det var lige. Altså, det der, det skal man krafte med. Vi stod og no-skubbet efter hinanden. Ja. Og så er det fandme godt, at du tænker hurtigt. Det er godt. Der vil jeg være dræbt, fordi jeg kan ikke holde den lave profil. Du holder den bare lige stille og tænker dig om, hvor jeg bare havde fucket det hele op. Jeg gik også i panik. Jamen ikke så voldsomt. Overhovedet. Nej, okay. Og jeg har A ved at stå her. Første gang jeg rammer dem, så er de døde, medmindre jeg rammer dem i deres fucking grimme ben. Den er altså en A. Ja, den er en. Der er intet. Okay, der er en. Den er død nu. Der er en til. Har du ikke AVP, skal du lige kigge. Jeg ser ham, Han står ned til højre. Han har pikket. Der hvor jeg skyder dig, er han. Jeg har skudt ham. Har du? Hvis det er ham, vi tænker på, så... Vi skal bare op til A-site nu hurtigt. Jeg piker for ham. Ja, jeg smutter lige op og tager ham. Jeg ved ikke, hvor de sidste er. Jeg finder lige ud på bomben derinde. Ja. Skal jeg prøve diffuse? Diffuse. Hold dem. De kommer. Jeg ved det. Især ham der i japaneren. Så kan du høre ham. 0 sekunder. Ja tak. Vi fik da diffuse. Og han kommer her der. Hvordan jeg fik ham en gang. Jeg skadede ham 89. Jeg skadede den ikke fucking meget. Jeg skadede ham 89 om der. Det er så vigtigt diffuse det der. Ja. Det er vigtigt diffuse. Næste gang så lægge en smoke oven i dig. Jeg havde ikke nogen. Og så kaste en flashbang bagved dig. Fordi så, når du flasher, så bliver lyden helt sådan, de ikke kan høre noget. Og så kan du ikke høre noget, når du diffuser. Det er også derfor. Jeg havde ikke nogen. Lad være med at pick. Ja, der var nogen. Jeg hørte den. Jeg har lige smukket. Det er så okay med dig. Det var det ikke. Helst ikke. Pas på. Jeg kan godt lige stoppe den.
There we go. Den er A, tror jeg. Is it A? Yes, I think. I kraften altid, når vi har den godt på B. Altid. Skal vi clutch lorten? Fucking YOLO. Fuck Germany. Jeg er igennem, jeg er igennem. Pas på. Jeg er blevet kastet en flash her. Yes. Jeg kigger frem, okay? Vent lidt. Jeg ved, hvor der står en. Jeg går først. Nu! Rush! Ej, man. Var det mig? Ja, det tror jeg. Ej, hvad? Fuck, hvorfor så jeg ham ikke? Det er lige meget, det er lige meget. Det var min, det Det der. var fucking ikke lige mig. Det var fuck mig, hvor du. Jamen, Sorry, det var min den der. jeg troede, jeg gik først. Og så hoppede jeg ved fordi jeg vidste, hvor den ikke sad. Og så sagde jeg det ikke, og så gik vi ind i hinanden, og så nåede han at wallbang mig. Det var fucking dumt. Ja, sorry. Jamen, det er ikke dig. Okay. Det var Spektro. Ja. Mest mig. Mest mig. Mest dig, det var faktisk ret i. bare sådan, prøv at fordøbe det lille. Nej, det var faktisk bare kun dig. Jeg flasher 2 gange. Åh, fuck det. Jeg troede faktisk, det var dem, så var jeg bare klar til at flikke, mand. Vi skal bare igennem det der nu. Der står en AVP dernede, der står en AVP. Kom ikke derfra ned så. Jamen, jeg har skudt ham for 43. Det er japaneren. Så det bliver et problem. En fucking hurtige reflekser, mand. Jamen, det mener det er japanerne. Hvor stod han? Lige til højre. Handball, kig handball. Ja. Skal jeg clutch det, eller hvad? Easy, easy. 5v1, easy. Ej, helt seriøst, vi taber faktisk der. Safe, det er måske godt at save. Ja. Ej, der er en fra vores team, der lige har livet. Wow! Wow, jeg vidste det! De må ikke vente den næste. Og vi har allerede lige mistet en player. Det er fint. Nu kan vi på bot. Sådan er det. Come on guys, we can do this together. They don't get around. We need to win this. Jeg prøver at få den til at stå i spawnet. Han join igen. Nice, please. Det var en Go away! Go fucking away! Go away! Han har smoke eller gør et eller andet for mig, sådan jeg kommer. Jeg flasher. Det er lige så godt. Nej, jeg Så flasher. blev jeg faktisk flashet mig. Ja, jeg flasher også med selv. Gå af. CT, gå CTA! CTA! Står I med MVP? Fucking bitch. Jeg ved bare, at den. Ej, mand, hvad sker der? Ja, 15, 16, 14. Det gør vi. Vi skal tage den til 15 nu. Det er det, vi skal kæmpe efter. Nej! Hvad fuck laver jeg? Okay. Nej. Du kan ikke gøre så meget der. Det er tilt. Come on! Come on, guys! Play whatever you can. Jeg er nødt til at købe. Skal vi prøve at rush? Ja. P90. Bare for at gøre det. Jeg har godt nok en fjerde. Så har vi kraftedeme spildt meget tid, det ved du godt, Martin. Ja, Vi går LB. Det er godt. Ej, men jeg tør kraften ikke rush. Hellere blive på sidet. Kom op til mig. Der er allerede en, der er rushet. Jeg tager den. 3 P90. Så. Jeg har kraftedeme sætte sådan noget, mand. Jeg reloader. Jeg går først. Den er 15, den her. 15 mod 2. Eller 5 mod 2. Det var kraftigt med det, vi skulle gøre de andre runder, men hvad fuck er det for noget tiltet? Sygt, man, jeg siger det. Ja, vi er 15.
Godt spillet, Yes, drenge. den har vi easy. Og så nu får lige de sidste killer, man. Yes, man. Fuck, hvor det 70 point. Uafgjort. Det tæller som en win. yes, jeg fik endda noget. Pis. Fuck, hvor det worth it, man. Fuck, hvor det worth it. Hvad tid skulle du sænke, sagde du? Min far har ikke sat noget tidspunkt på det, så. Og du kan ikke mere? Altså, hvad? Jeg tror jeg godt. Ja, hvad siger du? Det tror jeg godt. Kan du godt det til? Ja, det tror jeg, I guess. Så vil jeg sætte kun Mirage på. Ja. Nå, jeg glemte, at vi optager. Jeg er der så med derude. Det tror jeg har været sjovt. Det var rimelig frustrerende. Kom, var det ikke? Jo, tak. Ja, vi ses. Men, ja, hej. Hej.